I denne her video varmer vi op med, hvordan vi løser grundlæggende ligninger. Og vi vil opdaget, at det kræver en del trin, måske lidt flere trin end i forrige video. Og derefter skal vi se på et regnestykke, der er skrevet med ord, men som passer til vores ligning. Vi har 7 gange W plus 20 minus W er lige med 5, og lad os se, om vi kan løse den. Der er mange måder at løse den på, og vi løser den på den måde, der virker mest naturlig. Og vi starter med at gange ind i parentesen. Når vi ganger ind i parentesen, får vi 7W, og så kan vi trække W fra. Måske vi på en eller anden måde kan sætte vores V'er sammen. 7W plus 20 kan vi omskrive til 7W plus 7 gange 20. Husk, hvad der sker, når vi ganger ind i parentesen. Vi får 7W plus 140. Vi har minus W, og det hele skal være lige med 5. Vi har omskrevet det stykke her. Vi har ganget 7 ind i parentesen. Nu kan vi sætte vores W'er sammen. Vi kan tage 7W og trække W fra. Og gør vi det, får vi 6W. Hvis vi har 7 af noget, og vi fjerner 1 af noget, har vi 6 af noget tilbage. Og vi har altså 6W plus 140. Det skal være lige med 5. Det er lige med 5. Når vi skal af med de 140, så har vi nemlig 6V er lige med et eller andet. Og så kan vi dividere med 6 og alt det der. For at komme af med de 140, trækker vi 140 fra på begge sider af lighedstegnet. Og det får vi lyserødt. Minus 140. Vi trækker 140 fra på begge sider af lighedstegnet. Når noget er lige med noget, så vil noget minus 140 være lige med noget minus 140. Og når vi gør noget ved den ene side, skal vi også gøre det på den anden side mening med det hele her var, at de to her skulle gå ud med hinanden. Og vi står tilbage med venstre side, som er 6W, er lige med 5 minus 140, det giver minus 135. Nu kan vi dividere begge sider af den her linje med 6, hvilket er det samme som at gange med en sjettedel. Vi får, at W er lige med minus 135 over 6. Kan vi reducere det mere, Lad os se om vi kan det. Det kan ikke deles med 2. Det ser heller ikke ud til, at vi kan dele det med 3. Det ser ud til, at vi er færdige med regnestykket. Man kan tjekke, om det passer. Og lad os prøve at tjekke, om det passer, for det ser lidt mærkeligt ud, det her. Lad os se, om vi har fået det rigtige resultat. 7 gange minus 135 over 6, det er vores løsning for W plus 20. I stedet for 20 skriver vi plus 120 over 6. 20 er det samme som 120 over 6. Minus W. W er minus 135 over 6. Når vi trækker et negativt tal fra, er det som at lægge et positivt tal til. Lad os se, hvad der så sker. D-parentesen giver minus 135. Plus 120, som er minus 15 over 6, plus 135 over 6. Lad os se, hvad vi får. Vi får altså 7 gange 15. Og lad os lige skrive det her. Hvad er 7 gange 15? Er det er 70 plus 35. Det er minus 105 over 6, minus 105 over 6 det er det her. Plus 135 over 6. Og hvad bliver det? Det bliver 30 over 6, som giver 5. Det var lige det, ligningen skulle give. Det er lige med 5, så vi har fået det rigtige resultat. Vi gjorde det rigtigt, selvom vi fik et lidt mærkeligt svar. Lad os kigge på et nyt regnestykke. Igen skal vi gange 9 ind i parentesen. Der er mange måder at gøre det på. Måske prøver vi begge måder. Den første måde er, at vi ganger 9 ind i parentesen, så vi ikke skal regne med brøkker. Vi får 9x minus 18 er lige med 3x plus 3. Og vi skal på en eller anden måde have samlet vores x'er. Og vi samler dem på venstre side af lighedstegnen. Vi skal af med 3x på højre side. Og den bedste måde at komme af med 3x på er at trække 3x fra på højre side. Og når vi gør det på højre side, skal vi også gøre det på venstre side. Vi trækker 3x fra på begge sider. På venstre side står der 9x minus 3x er lige med 6x, og vi har også minus 18, og det skal være lige med. Det skal være lige med 3x minus 3x, som bare forsvinder. De går ud med hinanden. Vi har 3 tilbage. Der er flere måder at gøre det på, og lad os bare gøre det på den almindelige måde. Vi lægger 18 til på begge sider, så forsvinder 18 fra vores venstre side. Så står vi tilbage med 6x. De to her går ud med hinanden. Og det skal være lige med 3 plus 18, som giver 21. Dividerer vi begge sider med 6, får vi x er lige med 21 over 6. Eller hvis vi dividerer tælleren og nævneren med 3, så får vi 7 over 2. Og nu er vi færdige. Der er jo flere måder at løse ligningen på. Og lad os prøve en anden måde herover. Vi har 9 gange x minus 2 skal være lige med 3x plus 3. Vi har 9, og vi har nogle tretallere. Hvad vil der ske, hvis vi dividerede begge sider med 3? Hvad får vi, hvis vi dividerer den her side med 3? Og alle de her led med 3? Det bliver 3 gange x minus 2, som skal være lige med x plus 1. Og her kan vi gange ind i parentesen. Det bliver 3x minus 6 skal være lige med x plus 1. Vi kan trække fra på begge sider af lighedstegnet, og så får vi, så får vi at 2x minus 6 skal være lige med 1. Husk, at vi trækker fra på begge sider af lighedstegnet. Så forsvinder det nemlig på højre siden. Vi kan lægge 6 til på begge sider af lighedstegnet. Så får vi, at 2x skal være lige med 1 plus 6, som er 7. Dividerer vi med 2 på begge sider af lighedstegnet, får vi, at x skal være lige med 7 over 2. Så længe vi holder os til reglerne, får vi det samme resultat. Vi kan tjekke efter og se, om vi har fået det rigtige resultat. Nu har vi et regnestykke, der er udtrykt med ord, og lad os se, om vi kan finde ud af det. Lydia er arvet som penge. Hun deler det i fem lige store dele. Og vi lader m være beløbet, som hun har arvet. Hun deler det altså i fem lige store dele. De penge, Lydia arver, deler hun. De penge, Lydia arver, deler hun i fem lige store dele. Hun investerer tre af delene i banken. Hvor meget har hun investeret i banken? Hun delte beløbet i fem lige store dele og så investerede hun tre af de dele i en bank. Hun delte beløbet i fem lige store dele, og så investerede hun tre af de dele i en bank. Hun tog sine penge og delte dem i fem dele. Det her er hver af de fem dele. Herefter tog hun tre af de dele, det vil sige tre femtedele af pengene, og investerede dem i banken. Hun tog tre femtedele af pengene og investerede dem i banken, som giver 10% til værdien. Det er altså så meget, hun satte ind i banken med den høje rente. Resten af arven plus 500 kroner brugte hun på aktiemarkedet. Hvor meget var det? Hvor meget var det? Hun brugte resten af sin arv. Tre femtedele satte hun i banken. Hvad var der så tilbage? Hvad sker der så med de to femtedele? To femtedele af pengene investerede hun på aktiemarkedet. Lægger vi tre femtedele sammen med to femtedele, har vi alle de penge, som hun har arvet. Hun brugte dog ikke kun de to femtedele på aktier. Hun investerede resten af arven, som er to femtedele M plus 500 kroner på aktiemarkedet, men hun tabte 20 Det her er, hvad hun investerede, og det her er, hvad hun ender med at have. Det her er hvad hun ender med at have. På hendes konto er der lagt 10% til beløbet. Hun startede med 3 femtedel af pengene, og det gav yderligere 10%, lad os sige 0,10 gange det beløb, som hun satte ind. 0,10 gange 3 femtedel af pengene. Det er for meget, hun ender med at have. Det beløb, hun startede med at sætte ind på kontoen, plus 10 procent af det beløb, hun startede med at sætte ind. Det voksede med 10 procent. Der blev lagt 10 til beløbet. Bankmarkedet startede hun med to femtedel M plus 500 kroner, men hun tabte 20 af de penge. Hun tabte 0,20 gange to femtedel M plus 500 det er, hvor meget hun tabte på markedet. Hun tabte 20% af pengene. Hvis de to konti ender med at være lige store, hvor meget arvede hun så? Det her og det her skal altså være lige meget. Og så skal vi finde løsningen for M. Lad os gå i gang med det. Det her er det samme som en tiende del. Lad os skrive det. En tiende del gange... 3 femtedele er 3 50 styvende dele, plus 3 50 styvende dele m, som skal være lige med 2 femtedel m. 2 femtedel m. Og lad os bare fortsætte med at bruge den rå orange farve. Det skal være lige med 2... Øj, det var den orange, jeg skulle have. Det skal være lige med 2 femtedel plus 500. 0,2 er det samme som en femtedel. Og lad os prøve at skrive det her. 0,20 er det samme som 20 hundrededele, som er lige med en femtedel. Vi kan skrive det her til en femtedel. 2 del m plus 500 minus en femtedel gange 2 femtedel plus 5 2 femtedel m plus 500. Det er Svært regnestykke, men vi tager det trin for trin, så det ikke er så slemt. Vi tager 3 femtedelen af noget plus 3 halvtredsens tyvende dele af noget. 3 femtedele er det samme som 30 halvtredsens tyvende dele. Og vi gange tælleren og nævneren med 10. Og nu kan vi lægge det her til. 30 halvtredsens tyvende dele plus 3 halvtredsens tyvende er 33 halvtredsens tyvende dele. Og det skal give 2 femtedele plus 500. Vi ganger minus en femtedel ind i parentesen og får minus 2 25. dele m. Og minus en femtedel gange 500 er lige med minus 100. Og lad os nu reducere mere. Venstre siden er stadig 33 50. 20. dele m. Og nu skal vi have samlet vores m'er herover. Det her er vores m'er. Og vi kan se det som... Vi kan se det som 2 5 dele minus to 25 dele m. Det ordner de her led. Vi har bare reduceret vores m'er. Så vi har 500 minus 100, det giver plus 400. Og lad os se. Vi har to 5 dele. Hvis vi ganger tæller og nævner med 5, bliver det 10 25 dele. Og vores ligning er nu. 33 50 20. dele m skal være lige med 10 minus 2, hvad er det? Det her er 8 25. dele m plus 400, og vi er tæt på nu. Lad os prøve at få vores m over på venstre side af vores ligning. Vi trækker 8 25. dele m fra på begge sider. Så vil sige, på højre siden. På højre siden, der går de her ud. På vores højre side står der bare 400. Vores venstre side er 33 50 20. dele minus 8 over 25. Det skal være lige med 33 50 20. dele minus 8 25. dele. Det er det samme som minus 16 50 20. dele. Vi ganger bare tæller og nævner med 2. M skal være lige med 400. Nu er vi der næsten. Næsten. Så har vi 33 minus 16, som er 17. Og så står vi tilbage med 17 50. tyvende dele m, som skal være lige med 400. Og nu kan vi gange begge sider med det inverse af 17 50. tyvende dele. 50 over 17 gange 50 over 17 de går ud med hinanden, og så får vi, at m er lige med. Jeg skal lige bruge regnmaskinen til det? m er lige med 400 gange 50 divideret med 17, og det er lige med 1176,47 kroner. 1176,47 kroner, så meget startede Lidia med at have. Det her, det var forhåbentlig nyttigt.